Husk at børste tænder, spis sundt og opfør dig ordentligt. Det er nok manges indtryk af den besked, man får i den kommunale tandpleje. Men de er nu bedre end deres rygte, og vi skal i den næste udsendelse se indenfor i tandplejens dagligdag. Det er torsdag den 22. marts. Klokken er 13.30. Velkommen til en udsendelse, der skal handle om at børste tænder, om tandretning og om sundhed i al almindelighed. Vi er på besøg og præsenterer tandplejen i Ishøj. Oprindeligt var det jo en tandpleje, der kun henvendte sig til børn og unge. Men her i vores tandpleje, det har vi også gamle med. Vi har beboerne på plejehjemmene med. Og så laver vi også hos os andet end beskæftiger os med tandsundheden. Vi beskæftiger os også med sundheden, den almindelige sundhed, sundheden, som gælder hele kroppen. Og det er måske lidt specielt for vores tandpleje. Ja, fordi det kunne jeg da forestille mig, ville være helt specielt, også fordi I skal til at aldersmæssigt inddele. Det må vel ikke være den samme sundhedsinformation, I skal give til pensionisterne som til den unge gruppe? Den sundhedsinformation, som vi giver, det drejer sig om hygiejne, og det drejer sig om ernæring. Og det er stort set, altså det er alfa og omega, lige meget hvor gammel man er, og lige meget hvilken slags sundhed det er, så er det hygiejne og ernæring. Mm. Vi har jo lige hørt i øvrigt, at undersøgelser har vist netop på nu, hvis man taler levnedsmiddelhygiejne, så viser det sig, at den gruppe, der er dårligst til at passe på sig selv i forbindelse med madlavning og hygiejne, det er faktisk de unge. Og vil det sige, når I får sådan noget at vide, laver I sådan en indsats over for lige præcis den målgruppe? Ja, det gør vi faktisk. Vi har fødderne inde i skolekøkkenundervisningen, og der lærer vi, eller vi gør os umage, vi prøver på at lære de unge om køkkenhygiejne. Jeg hørte her for nylig, at et af de største problemer sundhedsmæssigt i dag, det er sodavand eller colaerne, skruelåget på dem er egentlig den største sundhedsskadelige faktor, vi egentlig har i dag. Jeg har hørt flere sige, at nu går vi til angreb på colaerne og sodavandsmaskinerne, især på institutionerne. Er det noget, du er enig i? Ja, altså det er den største. Nu lyder det så alvorligt, når du siger, at det er den største sundhedsskadelige faktor. Det drejer sig så om tandsundhed. Fordi tandsundheden, den er jo afhængig af sukker. Og når man futter sukker ind i munden, så varer det nok sådan cirka en halv times tid, før den sukker er neutraliseret ind i munden. Og hvis man så går rundt med en colaflaske eller en sodavandsflaske, sådan en halvanden liters flaske med skruelåg, så bliver det jo brugt på den måde, at man tager en slurk, og så skruer man låget til igen, og så putter tasken væk. Og så når der er gået et stykke tid, så tager man en slurk igen. På den måde, så kan man jo få flasken til at vare en hel dag. Og så på den måde, så er der så sukker ind i munden, en halv time efter hver slurk, og det er meget, det er meget lang tid, og det kan vi sandelig godt se på de unge mennesker, at de får karies i tænder, som ellers synes rene, men som altså bliver bombarderet med sukker hele dagen. Jamen det vil sige, at tænderne selvfølgelig så ligger i et sukkerbad stort set hele dagen, men det, den store mængde sukker, de jo faktisk indtager, som er i de der læskedrikke der, kan vel ikke være sundt for resten af organismen? Nej, fordi sukkeret i sig selv er jo ikke usundt for resten af organismen, men man bliver jo mæt, sådan så når man har indtaget alt det sukker, så spiser man jo ikke det, som organismen ellers har brug for. Så derfor så altså, giver det federe børn, og børn, som er, faktisk ikke rigtigt ernæret, fordi de ikke får alt det andet, som de skal have. Den sidder fast. Så skruer den lige fast. Åh, det er en sol. Ja, altså, kan man godt få den op? Ikke. Ja, hej med jer. Så skulle vi jo lige have nogen ind på tandklinikken. Og det skal være Hakan og Sascha og Sille. Kommer de med mig? Sille, kommer du med? Hakan. Sascha, Hakan og Sille. Sille, kom nu. Ja, de må jo råbe. Hvad hedder du? Hvad er det, der siger? Sascha. Skal Sascha starte op i stolen? Kan du huske, du har siddet op i stolen og kigget? Ja. Hvad? Er du den største? Er du den ældste? Nej. Er du ikke? Er det dig? Hva? Så
Så Sara helt som for så for Hakan lov til at starte. Så ser du selv kan kravle op. I kan sidde her ved siden af, og så kan I kigge på Hakan. Og du må gerne kravle op i stolen. Sådan, så der lige præcis en stol til hver. Siger jeg det forkert? Hakan. Ja. Inge og Gruppe Nielsen, tandlægeskræk, det kender vi jo alle sammen. Ja. Men I har mange små børn herinde. Hvordan sikrer I, at I, det bliver næsten jer, der kommer levende igennem sådan en hel børnehaveklasse? Vi synes, vi gør det ved, at de kommer med børnehaverne for eksempel, eller ved, at forældrene kommer med dem, at vi så vender dem til det stille og roligt. Vender dem til at se, hvor lokalerne ser ud, og vender dem til at komme i stolen og prøve at puste tegn på neglen. Så de langsomt vender sig til, at det ikke er farligt. Og hvis de så har tillid til os, så kommer det af sig selv. Mange gange er problemet forældrene, som du siger, har tandlægeskræk i forvejen. Og de kan godt påvirke dem i sådan en grad, så de har det, selvom der ikke er noget. Selvom de ikke har haft huller eller noget. Men på et eller andet tidspunkt, så sker der vel det, så dukker der et hul op. Og så slutter festen, vil han her sagt. Nej, så har vi jo mulighed for at få det via lattergas, som du ser ved siden af, og vi kan bedøve dem og overfladebedøve, så de ikke kan mærke noget. Men altså, vi kan ikke komme af med lyden fra boremaskinerne. Det gør vi nogle gange ved at komme en Walkman på, men altså, ellers så synes jeg ikke. Der er selvfølgelig nogen, der ikke bryder sig om. Altså, det vil sige, at hvis der er et barn imellem, som I føler er meget angst for jeres udstyr, specielt bag boremaskinerne, så får de simpelthen sådan en Walkman eller en CD på med noget musik eller sådan noget i ørerne? Det er der nogen, der gerne vil have. Nogen, der måske har problemer med ørerne eller noget, kan ikke lide de høje lyde og bliver bange for dem. Der har vi den liggende. Der kan de selv tage et bånd med, de godt kan lide, eller en historie, de godt kan lide. Så det bruger vi også indimellem. Antallet af huller i tænderne, hvordan er de sådan lige i øjeblikket? Er det stigende, eller er det faldende? Det er en lille bitte smule faldende, men nogenlunde stagnerende. Der er cirka på de 3-årige, er der cirka 10%, der har huller, og på de 5-årige cirka en fjerdedel, 25%. Men vil det sige, at de børn, du oplever, de børn, som kommer ind her, har en egentlig udmærket tandsundhed? Ja, det synes jeg. Altså, hvis man kan sige, ja. Alting er relativt, ikke? Men som sagt, de 3 år, hvis de kommer første gang, så er der kun 10%, der holder, ikke? Og så håber vi på, at vi efterhånden kan fange dem, så det er 25%, de kan komme ned. For det synes vi er for mange, når de er 5 år. Men i det forebyggende arbejde, hvor tidligt får I fat i dem? Vi starter med normal undersøgelse som 2,5-årige. De hører fra os, inden de får et brev hjem, at de er velkommen, hvis de har nogle problemer, hvis de synes, der er noget, de observerer, der kan være i vejen med dem, så er de velkommen inden, men ellers så kalder vi mindst systematisk for 2,5 år. Eller hvis der er nogen, vi ved, der har haft problemer før, så kan vi godt kalde på dem før også. Nu har du muligheden, havde jeg sagt, kan du nævne sådan 2 forenklede områder, hvor det er vigtigt at sætte ind over for tandsundheden? Ja, det er jo først og fremmest tandbørstningen. Den er alfa og omega, og så er de søde drikke, som vi har mange problemer med. Og det er jo ikke kun de små, det er jo hele vejen op. De ender med de der sutteflaske, karies, de store, som render rundt med en cola og hele tiden sutter af dem. Det er et stort problem. Det er de største. Det er 2. Er du begyndt at øve dig selv også lidt? Jeg har lært at børste mine tænder. Du har lært det lidt? Ja, det er godt. Du puster lige en gang. Det er lige lidt roligt. Og du lærer det også meget. Det er godt. Og også rene dine tænder. Hvad med, om jeg så må sige, udrykningstjeneste? Kan der være nogen, der har behov for, at tandplejen kommer hjem til dem, og så stiller I op der? Ja, det kan der godt. Vi laver jo tænder på beboerne på plejehjem. Og så laver vi også tænder på de mennesker, som er hjemmeboende, men i plejehjemslignende forhold, hedder det. Det vil sige, folk, som ikke kan klare sig selv derhjemme, men altså, som man godt kan passe derhjemme alligevel. Og dem tager vi ud til. Nu går jeg herom på den her side. Og så starter vi med at børste Julia, som de plejer. Og der er det jo noget med, at du lige har spist din havregryn her, så havregryn. Så vi skal have renset kernerne ud. For Julie har jo nogle flotte tænder og har hele sit sandsæt. Som jo simpelthen er holdt flot, så vi skal lige. Hvad siger du? Mangler lidt, men det er så lidt, så det behøver næsten ikke at snakke om. Er det alle ældre, der har så flotte tandsæt, som Julie har holdt deres tænder så godt?
Nej, det er ikke alle, der har det. Men der er mange ældre i dag, som har mange af deres tænder. Og dem skal vi jo så prøve at bibeholde så godt, som vi nu kan. Og derfor går vi jo så ud og hjælper og laver det her, som vi kalder vores professionelle tandbørstning. Men er det netop fordi, at de ældre skal lære at børste deres tænder selv, eller hvorfor går man egentlig ud og børster tænder? Det gør vi som sagt for at prøve at hjælpe de ældre med at holde deres tænder så længst så vidt muligt. Og vi gør det, fordi at de ældre jo for det meste ikke har kræfterne til selv at gøre det. Og derfor er det så, at vi kommer ind og træder til med vores hjælp. Har man erfaringer med, at så viser det sig faktisk, at tænderne de kan holde livet ud, hvis man behandler dem ordentligt? Ja, det synes jeg nok, man må sige. Og man kan jo netop se på Julie her, som har jo et flot tandsæt, fordi at hun gennem livet har passet godt på dem. Og derfor skal vi jo så hjælpe hende med at passe på dem i hvert fald fortsat, ikke? Julie, har du drukket cola gennem dit liv? Aldrig. Jeg ved jo, hvordan det svære. Tror du, det er derfor, du har så flotte tænder? Ja. Det er det måske. Hvad synes du om at få børstet dine tænder? Jeg er glad for det. Du er meget glad for det? Ja. Ja. Jeg kommer ikke ind bag ved tandbørsten. Nej, det kan du ikke selv. Nej, for jeg er lam i den arm, og så kan livet det holde. Mm. Ja. Kunne du nævne nogle af de eksempler på de i øvrigt sundhedsfremmende arrangementer, I er involveret i? Ja, vi deltager i løbearrangementer. Børnene har sportsarrangementer. Det er jo, altså man skal sørge for at holde en god hygiejne, man skal sørge for en god ernæring, men man skal også gerne bevæge sig, når man er sund. Og der deltager vi i de arrangementer, som man har i institutionerne, hvor man løber, laver gymnastik, laver motion. Vi har hvert år deltaget i det, der hedder børnenes, jeg tror nok, at man kalder det, for tiden kaldte det børnenes grønne forårsløb, hvor det er børnehavebørnene og vuggestuebørnene, hvis man kan sige det, som laver noget, som ligner det, som skolebørnene lavede en gang, hver gang det var efterårsferie. Og der møder vi op og deltager i arrangementet og er med til at organisere det. Og som regel så står vi også i de sportsarrangementer, der står vi med en vandbar. Fordi når man har dyrket motion, så bliver man tørstig, og så skal man gerne have noget at drikke. Og det skal så være vand, for eksempel. Og ikke de andre. Ikke sodavand eller søde drikke. Men når I nu har så bredt et aktivitetsområde, som I har, så må I jo have et helt netværk af samarbejdspartnere rundt omkring i kommunen. Det har vi også. Vi arbejder sammen med skolerne, vi arbejder sammen med institutionerne. Dem, der gerne vil, arbejder vi gerne sammen med. De skal bare komme, så kan vi stille op, hvis det har noget med et sundhedsmæssigt arrangement at gøre. Nå, Dani, vi skulle lige kontrollere, hvordan det går med tandbørstningen. Ja. Har du børstet tænder i dag? Ja. Det var godt. Ved du hvad, jeg skal altså lige køre stolen lidt ned, sådan. Okay, se, du får et spejl, så kan du kigge med, ikke også? Ja. Skal jeg lige have briller på? Okay. Så kigger jeg lige først, hvordan du har fået den børste i til morgen, ikke? Okay, kigger du med i spejlet? Ja. Så laver vi sådan en lille... Ja, det er jo ellers flot børste, Dani. Det er du blevet rigtig, rigtig god til, du er. Mm. Sidder måske en lille smule, jeg kan skrabe af herinde på de bagerste kindtænder nede ved tandkødet. Ellers så er det meget flot børstet. Det er det. Dani, nu vil jeg lige vise dig en metode, du kan børste dem på, så du får børste alle tænderne, så ikke du springer nogen over, ikke? Ja. Skal du se. Isabella, hvordan foregår din dag som skoletandlæge i tandplejen i Ishøj Kommune? Vi starter klokken 8, og vores dag normalt var 7 timer. Det er meget forskellige behandlinger, vi har. Vi har både undersøgelser, og så har vi rigtige tandbehandlinger, hvor vi laver mange fyldninger, men vi laver alle former for behandlinger her i tandplejen, så det er afhængigt af, hvad der er behov for. Men som sagt, så kan vi tilbyde alle former for behandlinger. Mm.
Hvordan går I helt konkret ind og behandler børn, når de kommer til jer? Er det sådan, at de kommer til en undersøgelse, og så bliver de, hvis der er huller, bliver de bodret senere, eller hvordan gør I? De kommer selvfølgelig til undersøgelser først, og hvis der bliver fundet noget, så afhænger de af barnets alder, hvad der bliver gjort. Hvis det er nogle små børn, så plejer de at få et kort med, således at forældre har mulighed for at ringe og bestille tid og være med deres børn til behandling. Og hvis det er større børn, så kender vi dem efterhånden, og vi ved, om det er nogen, der kan komme eller blive kaldt i klassen og kan komme til behandling. Så som Simon her, der går i 4. klasse, så ja, han er så stor, så han kan selv klare det nu. Ja. Har I en egentlig overordnet målsætning med jeres eksistens? Ja, vores målsætning, vores overordnede målsætning, det er, at hver eneste unge menneske, når de forlader tandplejen, er i stand til at holde deres mund og holde deres tænder, sådan, så de hele livet igennem kan få et tandsæt, et funktionsdygtigt tandsæt. Men vores målsætning er, at de er i stand til at gøre det. Fordi man må jo ikke glemme borgerens frie vilje. Altså hvis de ikke vil, det er jo deres eget ansvar. Men vi vil gerne gøre dem i stand til at forstå, hvorfor de skal gøre det, og at de kan gøre det. Men i sidste ende er det hver eneste persons eget ansvar at holde sig sund. Men er I ikke ofte ude i det skisma, eller den problemstilling, at det at nedbryde nogle tænder tager i øvrigt en rum tid? Man kan sige, at det er ret ynkeligt i det øjeblik, tænderne går i forfald. Altså man kommer lidt op i årene, hvis de ikke er blevet holdt ved lige. Men det at forklare nogle unge mennesker, hvor forfærdelig en situation det er, ikke at have sine tænder i ordentlig behold, kan det ikke være lidt svært at trænge igennem med budskaber til unge om det, fordi de mærker det jo ikke sådan lige, vel? Nej, man kan ikke. Det er faktisk svært at trænge igennem med budskaber, som er på lang sigt. Det kan man ikke. Det må være her og nu. Det må være budskabet her og nu må være, at det er dejligt, det er lækkert at have en sund mund, og det er dejligt at være frisk, og det er, man får en god ånde, og man ser pæn ud og sådan noget. Det må være det, der sælger for de unge mennesker. Hvordan det er på lang sigt, det tror jeg ikke, at man kan få folk til at tænke på. Ja, hej Bettina, så er det din tur. Så kan du bare indenfor. Og vi har talt lidt om, at vi starter med, at vi tager nogle røntgen, eller nogle foto af dig. Og Bettina, hvis du starter med at stille dig over til det sorte rullegardin derovre, og så kan din søster sidde her på bænken ved siden af. Så lukker vi lige døren i her. Ja, og jeg starter med at tage 3 ansigtsbilleder af dig. Så du kigger bare lige over på mig. Og kan du prøve at lade være at smile? Bare være helt almindelig? Ja, flot. Og så vil jeg gerne have en hård smiler. Fint. Sådan her. Og så trækker jeg bagud i læberne. Og så skal du stadigvæk lukke tænderne sammen. Man kan godt sådan ligesom synes, man er nødt til at åbne lidt, når jeg sådan hiver i det. Løfter jeg ud i læben igen her. Kommer den er bestilt, men måske kan bjælde lige efter den tid. Den er god nok. For her bagfra ser den lidt ud, som om den er lidt skæv. Sådan, det er godt. Så vi stolen ned igen. Når vi så har gjort det, så skal vi lige ned i etagen nedenunder og tage 3 røntgenbilleder af dig. Så vi er færdige heroppe nu. Det billede, jeg tager dig nu, det er et billede, hvor man kan se alle dine tænder på en gang. Nu går du jo i 7. klasse, og du har fået sådan set nok alle dine blivende tænder. Men hvis det har du nok ikke endnu. Nej, okay. Men men det her billede, det tager man for at kunne se, om du har anlæg til alle tænderne. Man får et oversigtsbillede af alle dine tænder. Og når jeg fotograferer dig, så går jeg også udenfor og trykker på en knap derude. Så kameraet her, det kører bag om nakken på dig. Ja. Kassetten her med filmen i. Den kører hen foran dit ansigt. Så skulle den være færdig. Skal du se, så kan du blive sluppet løs her. Der er ikke noget bag ved dig anden mig. Det synes man lidt, når man kigger i spejlet derinde. Susanne Hansen, du er klinikassistent her på tandklinikken. Ja, det er jeg.
Og det vi er inde på nu, det er den afdeling, hvor man retter tænder på de unge mennesker. Jeg skal lige spørge dig indledningsvis. Jeg kan huske tilbage i 70'erne, da bare de unge havde et skævt smil, så fik de øjeblikkeligt sådan en ståltråd på tænderne. Så næsten alle de unge gik rundt med ståltråd på tænderne. Gør man stadigvæk det? Nej, det gør man ikke. Altså, der er nogle helt faste retningslinjer fra Sundhedsstyrelsen om, hvad man må rette og hvad man ikke må rette. Og små skønhedsfejl, dem retter vi ikke, fordi vi skal heller ikke ligne amerikanske skuespillere alle sammen. Altså, vi skal have vores egen charme, og det er lidt charmerende at have en tand, der står lidt skævt, eller have et lille mellemrum her og der. Så det er sådan set kun, hvis der er noget galt med funktionen, altså noget, hvor man senere kan få problemer med, at man bider sig i ganen, eller man har et voldsomt underbid, eller sådan nogle ting, at man retter det, eller hvis man bider skævt, så man kan få ligesom et skævt ansigt, ikke? Men ikke sådan almindelig kosmetik, det gør man ikke. Det må vi slet ikke. Nu ved jeg, at jeg er specialtandlæge, som lidt optager sig af det område, er her ikke i dag. Men du kan jo egentlig godt fortælle mig, hvad er det, der sker, når et ung menneske kommer ind her og skal igennem et forløb hos jer? Hvad sker der så? Ja, altså først får vi taget en masse materiale af det der barn eller den patient. Vi får taget nogle røntgenbilleder og nogle foto. Vi får taget et aftryk af tænderne. Og så måler jeg så de der røntgenbilleder ud, hvor jeg så har et skema, som specialtandlægen så kigger på, og ud fra det laver hun en behandlingsplan. Ud fra de billeder, der bliver taget, et kranie, et billede af hånden. Vi tager også et billede, hvor man ligesom kan se alle tænderne, om der er nogle tandanlæg, der mangler og sådan. Ud fra det laver specialtandlægen så en behandlingsplan, som bliver forelagt barn og forældre. De kan så sige ja, eller de kan sige nej, tak. Altså, det er jo op til dem. Men så de ligesom ved, hvad planerne er fremover. Og så løbende hen ad vejen tager man nogle nye røntgenbilleder for at se, om der skulle være ændringer i væksten. Ja, for det er jo noget, der tager sin tid. Det er jo ikke som at gå ind og få repareret et hul, der kommer i en tand. Så bliver der boret, og så bliver der lagt noget i. Og så det her tager jo det tager lang tid. Hvor lang tid tager det typisk? Åh, det er meget forskelligt. Det kommer an på, hvad det er, der skal rettes. Men altså, en tandregulering kan godt tage 2 år. Det kan det sagtens gøre, ikke? Afhængig igen af, hvad det er, der skal rettes, og hvordan væksten er. Derfor er det netop også meget vigtigt, når man går i gang, at man ligesom starter lige der, hvor de begynder at vokse rigtig meget. Det er blandt andet også derfor, vi tager et billede af deres hånd. For på den kan man se, hvor langt de er i deres vækst. Det er der mange, der undrer sig over og siger, hvad skal I dog med et billede af min hånd? Men det er simpelthen fordi, der kan vi se, hvor langt de er i væksten, afhængig af, hvordan knoglerne ser ud i leddene. Kan I nogenlunde garantere eller vise på en model, hvordan de kommer til at se ud bagefter? Nej, altså nu er det jo levende væsener, vi har med at gøre, så det kan man ikke. Altså alt afhænger jo også af, gør de nu, som vi har sagt, de skal for eksempel bruge nogle elastikker eller et eller andet. Man kan godt skulle bruge nogle elastikker, når man har sådan en fast bøjle på for eksempel. Hvis de nu ikke bruger dem, som de skal, så bliver tingene jo ikke, som de skal. Hvis ikke de bruger den bøjle, vi slutter af med til allersidst, som de måske skal gå med et år, uden at den retter noget, så kan det hele fare tilbage, hvor de startede egentlig. Ikke? Altså, der er så mange ting, der er afhængige af det, og sådan er det jo, når man arbejder med levende. Men den alder, hvor de får de der ståltråd og bøjler og hvad det hedder alt sammen på, det er vel også det er vel følsom alder. Det er jo lige præcis den alder, hvor de også kønsmæssigt interesserer sig voldsomt for hinanden og går vel egentlig meget op i, hvordan kommer I nu til at se ud med de her, som de kalder togskinner på, ikke? Det er rigtigt, og det er selvfølgelig lidt uheldigt. Det havde jo været dejligt, hvis man kunne starte, når de var 7 år. Men når de er 7 år, så for det første er der jo mange mælketænder, eller de fleste stadigvæk er mælketænder i tandsættet. Og samtidig så er det bedst, fordi at naturen gør en stor stykke arbejde, hvis man gør det, mens de vokser. Og de fleste klarer det altså også rigtig, rigtig fint. Det gør de. Vi skal lige se, du har et røntgenbillede liggende hernede på bordet. Jeg tror, at kameraet godt kan komme omkring mig. Og vi skal lige sige, at det er ikke nogen af de unge mennesker, vi har set. Det er bare et billede, du har taget. Ja, det er det. Hvad er det, vi kan se på det billede, I kan se? Ja, men altså, vi kan jo sådan, altså, jeg kan simpelthen tage nogle forskellige punkter på det her, jeg skal prikke ud rundt omkring på det her billede. Nogle helt bestemte fastlagte punkter, som jeg så prikker ud. Og så måler jeg, har nogle vinkellinealer heroppe, så måler jeg simpelthen nogle forskellige vinkler. Og ud fra dem kan vores specialtandlæge så simpelthen se, hvordan er deres vækst. Hvordan vil underkæben vokse frem? Hvordan vil overkæben vokse? Og
Og det er simpelthen den måde, de gør det på. Men det vil sige, når et ungt menneske går i gang med sådan en behandling, så er det også ens betydende med, at man ofte er hernede hos jer og bliver tjekket og se, hvordan det hele retter sig. Ja, altså de kommer afhængig igen af, hvad type bøjle det er, sådan hver femte, sjette uge, og bliver så også jævnligt tilset af vores specialtandlæge. Så vi har meget kontakt med dem, det har vi. Hvordan har de unge det med sådan at næsten få lov at kigge ind i sig selv, som et røntgenbillede jo egentlig er? De synes, det er utroligt spændende. Jeg siger, gud, ser jeg sådan ud ind i, og hvad er det, og hvad er det? Altså, fordi det, man netop også kan se på de her billeder, det er jo alle tandanlæg og en hårspænde heroppe, ikke? Det er det, jeg tænkte på, hvis vi kommer og kommer helt hen, ikke også? Det her op, det er ikke en hjerneskade. Nej, det er det ikke. Det er en hårspænde. Det er det. Og det, man kan se her, jeg ved ikke, om man kan se det, det er simpelthen den bøjle, som sad nede i røntgenapparatet, da billedet blev taget, ikke? Mm. Så kan man så se underkæben, den går her, ikke? Og man kan se, at kraniet går ud og over her. Næsen, og det sidder herovre, det er svært at se, fordi det er sådan lidt sløret, ikke? Men, jeg er lidt nysgerrig. Lad os prøve at kigge lidt på tænderne. Det er jo dem, der sidder her. Det er det, kan du forklare lidt om dem? Jeg synes, der er en, der sidder langt ned den der, og det er bare mig. Nej, det er rigtigt nok. Det er fordi, at der sidder faktisk stadigvæk mælketænder heroppe. Der sidder mælketand der. Det dernede, det er en blivende tand, som snart kommer. Man kan jo se, der er faktisk ikke noget rod tilbage ved den mælketand, der sidder deroppe over. Ikke? Så efterhånden så graver den sig op, knæver den sig op igen igennem, og så falder den lille skal af. Det er derfor tit også, når man ser sådan en mælketand, man tænker, gud, har mælketænder ikke nogen rødder? Men det er simpelthen, fordi de blivende tænder, de kører, graver sig op igennem og ligesom spiser, sådan forklarer vi børnene, det ikke spiser roden på mælketanden. Mm. Du tager ikke tandpasta på, fordi så skummer det så meget. Så skal du simpelthen sådan helt prøve at lukke munden lidt i, så er det nemmere for dig at børste. Så skal du simpelthen sådan op over knapperne, kan du se, at jeg holder den sådan op over knapperne og skrubber godt og grundigt. Ja. Ikke for hårdt, så du river tandkødet i stykker, men sådan, så du kommer godt rundt hele vejen. Først ovenpå, bagefter nedeunder, lige sådan. Hele vejen rundt, kan du se det? Ja. Og nu gør jeg det kun i den ene side nu, ikke? Fordi den er lidt ubehagelig, når den er tør, tandbørsten. Og så bagefter, så skrubber man oven på knapperne. Det tager noget længere tid at holde det rent, når man har bøjle på, ikke? Fordi, som sagt, så skal man både på den ene og den anden side rundt om. Men det er altså meget vigtigt, at du bliver ved at være så god til det. For ellers så kan der ske det, når du får bøjlen af, så får du simpelthen sådan nogle grimme mærker rundt om tænderne. Eller det kan man få. Og det er så ikke, fordi man har haft bøjle på, men så er det, fordi man har været ikke så god til at holde det. Okay. Og det er jo spadervigtigt, vigtigt, men jeg kan se, at du er god til det. Det er så flot rent. Det er rigtig, rigtig flot, Annika. Så det kan du sagtens klare. Det er godt. Line, når de unge mennesker når så langt, at de skal til at have, skal vi sige, hjælpemidler eller remedier på tænderne for at rette dem, hvad er det så typisk for noget, de sætter på dem? Ja, det er selvfølgelig afhængigt af, hvilken tandstillingsfejl de har. Men man kan sige, en patient, som her har lidt for lidt plads i overkæben, der laver man en lille ganebøjle, jeg skulle vende den om, sådan, hvor der er en lille skrueanordning herinde i midten, og barnet skruer selv på den, efter vores forskrifter, typisk en gang om ugen, samtidig to gange om ugen. Og det gør ganen en lille smule bredere, og så har man så bredt ud, sådan at de underkæb og overkæb kommer til at passe sammen. Det vil sige, at hele det bøjlesystem sidder faktisk og presser på tænderne, og så langsomt presser det ud af. Ikke? Stille og roligt presser man faktisk ganen en lille bit smule fra hinanden. Typisk derefter med den her type bøjle, der får man en, for det tit det passer med, at man faktisk også har et for stort overbid, når man får den her type bøjle. Og så får man senere en, som hedder en fritidsbøjle. Fritidsbøjle? Fritids- og natbøjle. Man har den ikke på i skoletiden, fordi den fylder lidt mere ind i munden. Den er ikke specielt ubehagelig. Den kan se en lille bit smule voldsomt ud umiddelbart, når man ser den, men den sidder faktisk på de øverste tænder. Og hvis man så tager en underkæb her, som godt nok desværre ikke lige præcis passer til denne her, men der får man underkæben frem i den bøjle, sådan at, der skal man nok kigge på mig selv her, altså det er egentlig ikke, når man har et overbid, er det som regel ikke overtænderne, der skal ind, men det er hele underkæben, der skal frem
og det er det, den her bøjlen sådan set svinger underkæben frem her i kæben, så det er i kæben, man retter på noget. Laver I sådan en gipsmodel af alle de unge mennesker, der er inde her, som de kan se sig selv i gipsudgave? Det gør man. Og alle, som er igennem et tandreguleringsforløb, der har vi startmodeller og slutmodeller. Og så har man så alt det, man skal ind imellem. Hvis der skal laves noget apparatur, er man også nødt til at tage aftryk af tænderne. Men typisk ser vi, og det kan jeg se ligger der, typisk er det jo de der togskinner, som man kalder dem, ikke? Altså, hvor jo, man giver altså, noget på. Det er jo så, fordi det er det, som er mest synligt, kan man sige. De andre bøjler er jo ikke rigtig synlige, men der er dem, som, hvor der er dårlig plads til tænderne. Der kan være nogle tænder, der ligger skjult op i kæben, som man skal hen og lede efter, og der er det typisk en fast bøjle, de får på, som sidder med små knapper på tænderne her og ringen på kindtænderne herinde. Men selve retningen, der sker, er det så simpelthen trækket i den stålvejer, der ligger rundt mellem tænderne, som man så spænder til? Den spænder man til, og det man trækker med ganske få kræfter, ligesom med det andet, fordi man flytter jo egentlig tanden i selve kæben, og det skal gøres forsigtigt, så man ikke beskadiger noget op i rødderne. Det var sådan hovedværktøjerne, I bruger, men der er jo garanteret en hel masse andre. Vi kan ikke ind på dem alle sammen. Nej, fordi der kan være noget med, at sammen med den faste bøjle har man måske noget, der trækker kindtænderne bagud, det man typisk børn ved som et nakketræk. Og det, som jeg også kunne sige, det var, når man er færdig for eksempel med den faste bøjle, så skal man altid have en bøjle, der holder. Som sagt, så bliver det jo flytter man tænderne i kæben, og de sidder ikke fast lige med det samme. Så man har sådan en holdebøjle, som typisk vil være sådan en ganebøjle her, som ikke fylder ret meget. Og det, man ser udefra, er sådan set kun den her lille stoltråd, der sidder henover. Eller en endnu mere usynlig, en lille skinne, som jeg lige kunne tage her. Sådan. Ganske usynlig. Og den sidder så op her og holder det. Og den går man med i hvert fald døgnet rundt i 3 måneder. Børnefamiliernes disponible tid hjemme, den er jo blevet væsentligt mindre, end den egentlig har været tidligere. Dels fordi begge forældrene er ude at arbejde, men også fordi der måske er lidt langt til arbejde. Og det vil sige, at den tid, der skulle være sammen med børnene, er ikke så omfattende, som den var før. Kan I mærke det på tandsundheden? Der er ikke så meget tid til, at forældrene går ind i det at holde tænderne ved lige og børste dem. Nej, det synes jeg ikke, vi kan mærke på tandsundheden. Det er jo sådan, at tandsundheden hos de små børn, den er faldet en lille smule over en lang overrække. Og nu virker det som om, at den står stille der, hvor den står. Men der er mange mennesker, som gerne vil hjælpe deres børn og gøre en stor indsats ud af at hjælpe deres børn. Og man kan jo have en hyggestund sammen med mor og far, også når man får børstet tænder. Jeg synes ikke, vi kan mærke det. Hvis du nu lige nu kunne få opfyldt et ønske eller en vision inden for dit faglige område, hvad skulle det så være? Lige nu kunne jeg godt tænke mig, at sodavandsflasker med skruelåg bliver forbudt.